Not gonna lie, de her games, de går lidt for hurtigt til min smag. Is what it is, though. Alright. Hoppede han ned? Det gjorde han. He jumped down, alright. Hvad? Den kan jeg slet ikke lige... Jeg har ikke nok IQ til at finde ud af, hvordan ligger den der. Hallo? Jeg skal i hvert fald have ladt det her. Alright. Okay. Oh, wow. Really? Wow. Du blev sgu da slettet ud af himlen. Det er crazy. Det ved jeg ikke, om jeg har set før. Men det er så mega sejt ud, dengang du hoppede. Det lader bare lige til os, altså sige, til gengæld. Så voldsejt ud. Hvordan er det? Kan man skade nogen, når man crasher ned, eller hvordan er det? For jeg ved det ikke rigtigt. Jeg føler ikke rigtigt, at jeg gjorde noget rigtigt der. Eller hvad? Oh shit. Jeg føler ikke, at jeg gjorde noget som helst rigtigt der. You know what? You know what? You know what? Bot. Go rest in peace, bot. De har det lidt vildt, de her bots her. Eller hvem fanden der? Er det rent faktisk en spiller, der? Ain't no way. Ain't no way. Ain't no way, den rent spiller. Jeg skal sgu da ikke ramme på den afstand! Hvad mener du? Der er for mange boys her. Oh my god. Bot, vil du ikke nok chill? Ej, bot, jeg mener altså, du bliver nødt til chill nu. Du bliver nødt til chill, bot. Bot, chill. Bot, chill. Hold kæft, der er meget recoil på den der bad boy. But if it works, and it kinda did. Det er noget af en low ground, du har der, buddy. Just saying. Alright. Jeg sagde jo, du var noget af en low ground, buddy. Og det ved du. Og det ved du. Okay. Gang i drengen i dag. Gang i drengen i dag. Hvad skal der for det? Åh. 6 stykker alligevel. Ja. Ikke helt dumt. Han kan stadig den gamle. Ikke helt dumt. Nå, lad os lige forlade alt det her shit her. Jesus Christ. Gang i tingene. Gang i tingene. Alright. Kiste. Vi har fuld liv, fuld shield. Kunne godt lige bruge en bedre shotgun, men ellers er alt strålende. Der var den bedre shotgun. Jamen, vi får da også serveret tingene. Det skal jeg da lov for. Sig mig gang. Er det her salt, er det ikke det? Okay. So what to do? Skal vi bare se, om vi kan finde nogle flere boys, eller hvad? Er det ligesom gameplanen? Hello? Var der noget herovre? Hvad er det, der ligger der? Okay, frække sager. Vi kan også flyve hen til... Det her, det er jo Grim Gate. Der er jo også selve underverdenen, der ligger lige lidt længere henne. Det kunne også være måden at gøre det på. Hvad er det, der sker? Når det... Åh, det er sådan en ting der. Ja, okay. Ja, giv mig bare gratis XP, jeg er klar på det. New wings. Skal vi tage statuetten? Screw that statuette. Jeg er på dem. Hvis jeg kan finde dem. Hvor er I henne? Hvor er I henne? I skal sige, hvor jeg er. I skal sige det højt. Hvor fanden er I? Hvor langt væk kunne jeg høre dem skyde? Thanks. Thanks, buddy. Hold da fair. Det var mega fedt, at han lige kiggede ud der, men der findes bedre strategier. Alright. Go get him, Johnny boy. Go get him. Der er faktisk en, der har klaret eventet derude bagved ved underverdenen. Ham kunne vi også godt tage ud og hilse på. Men jeg selv løber en dude her, og ham vil jeg faktisk hellere hilse på.
bare fordi sådan er jeg. Alright. Sletter altså folk den her, vi har samlet op. Det er rimelig svært at styre recallen på den, men jeg tror bare, det er fordi den er zoomet. Den er hissig nok. Der har vi vores næste target. Jeg ved ikke, om jeg vil helt over broen her. Vi vil gerne udnytte vores long range våben. Så jeg ved ikke helt, om vi vil over broen her. Fordi vi netop gerne vil have lidt range bomb. Jeg sværger, at den her, den slår bare hårdt, mand. Hold nu kæft, den slår hårdt. Jeg skal lige have, jeg bliver nødt til at have de bullets her. Hvad er det der? Det er også en assault rifle. Vi skal have bulletsene. Vi løber ind i ham der medaljenspilleren nu. Somewhere. Hvem fanden skyder han efter på? Hello? Okay, han er der. Oh, okay. Okay! Okay, dude! Okay, I see you, dude. Jeg dør her. Han er sådan lige oven i mig. Vi kan også bare river jump. Fordi det er også en rimelig OP. Så hvad gør han? Han crash, han står her. Og hvis han har en sniper til gengæld, så vil godt være lidt fucked. Åh, der er en til. What? What? Der var en til? Damn, son. That's crazy. Ja, der er mange lækre ting dernede. Du må gerne gå efter dem, der. Så ikke du er klar til at blive slettet. Nope. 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 Wow. Og er du crazy nok til det der? Er du crazy nok til det der? Han valgte simpelthen bare at tage benene på nakken. Jeg respekterer det. Jeg respekterer det. Okay, så det er en SMG. Nice. Okay. Kinda crazy. Vi har ikke nogen friske vinger, vel? Nej. No fresh KFC wings. Lad os komme ind her. Der er også en bil. Nu ved jeg ikke helt, hvor han landede ham der. Jeg tager sgu bilen her. Spar vingerne. Jeg vil gerne lige have vingernes movement. What? 83 tilbage. 11 kills. Fart på. Let's go. Let's go. Let's go. Hvad for en medaljen var det, vi fik? Er det Siphon, så vi stjæler liv? Er det ikke den? Tror jeg, det er. Gang i drengen i dag, det må man bare se. Gamlesen, han er der. Han er der altså, det er han. Han er der. Kom bare. Hvem er det? Hvem er det? Åh, 20 tilbage. Shots herovre. Vi skal bruge bilen til at gemme os bag. Ingen sniper. Hvor? Åh. Okay. Der bliver også skudt her. Vi har en Birdman, der flyver derover. Lad os prøve lige at undersøge, hvad der sker her i fencingen. Umiddelbart. Åh, oh, der bliver skudt på mig bagfra, eller hvad? Jeg hørte skud herfra. What? Okay. Går han bare rundt, eller hvad? Han har ikke lyst til at fight. Skal vi helt seriøst til at hoppe ind i bilen igen for at finde nogen? Det føles lidt kedeligt, det her, boys. Hvad sker der? Er I ikke klar på noget, eller hvad? 19 tilbage nu. Vanvittig game. Skal vi seriøst chase ham der flyver? Altså... Jeg har ikke andet at lave, kan man sige. Jeg kan ikke se andre. Okay... Hvor landede han? Ja, det aner jeg jo ikke. No idea, hvor fanden han landede. 16 tilbage. Altså, jeg møder no one. Hvorfor er de... giver mig nogle de kills der?
Let's go. Kom nu. For helvede. What's going on, guys? Are you having some fun without inviting me? Det vil jeg ikke finde mig i hvert fald. Prøv at... Hvor blev han af? What the fuck? Hvad laver I? Ej, seriøst, hvis I holder sådan en fest igen, så skal I sige det til mig, fordi der... Det var for sjovt at være med i den fest der. What? Hvis I nogensinde holder sådan en fest igen, lov mig, I siger det, fordi det så da røvhyggeligt ud, det der. Der er vinger her til gengæld. Og de er helt friske. Åh, der var en, der løb her. Og det var en, der har en bot med sig. Okay. Det var en, der har en bot med sig. Ja. Og det er faktisk ikke sådan 100% klar på. Ej, hvad? Der er også en her, der løber. Hvordan? Wow, jeg blev snipet til sidst. Imens jeg løb, GG. Au. Au. Det er vildt, hvor meget skade. Hvor meget carnage. Sådan et legendary våben der. Det kan forvolde en lobby. Altså, det kan fuldstændig rive lobbyen i stykker som en papmaché-figur, hvis man får det tidligt. Og bare sådan chiller rundt med det og river folk i stykker. Det er helt ulækkert. Og jeg har virkelig også fundet ud af, at assault rifle afstanden, det er virkelig min afstand. De der up close ballerina Olympic fights med shotgunnen. Jeg taber dem ofte, synes jeg. Jeg kan bedre lide at pick my fights på afstand med assault riflen. Undskyld. Dræbte jeg lige en bagved ham der. Jeg er ikke helt sikker på, at det kan lade sig gøre. Sådan rent fysik. Altså, dræbte jeg lige en bagved ham, jeg skød efter. Er vi enige om, at jeg lige dræbte en bag ved ham, jeg skød efter? Eller hvad fanden skete der? What in the world is going on? Kan vi lige gå ind i career? Kan vi gå ind i replays? What the actual? Altså, let him cook. Hvad skete der lige der? Yeah, whatever. What? Nej. Og så kommer jeg kraftedeme til at dobbeltklikke gamle. Okay. En gang 2 minutter i liv. Men måske har jeg genereret en af de bedste clips nogensinde. På egen personlig regning. Måske. Lad os se, hvad fanden der sker her. Så hvad er lige præcis, der foregår her? Vi løber, ja. Vi tager våbnet. Og så vender vi rundt igen med sniperen. Herinde på pladset midten centrum, ikke? Og så er det, vi spotter om. Hvad er det, der foregår her? Er der nogen, der kan fortælle mig det? Så jeg skyder efter ham der. Ja. Og jeg rammer ham ikke. Okay, got it. Så jeg skyder ikke efter ham der. Got it. Så vi går lidt længere. Og så slår vi det down her. Oh my god. Der er no way. Der er simpelthen... Der er no way. Der er simpelthen... Der er no way. Prøv lige, lad mig lige høre ned i kommentarerne. Der er no way. Og jeg rammer ham. Hvilket er det mest ulækre. Jeg rammer ham. Og så skyder jeg hende i røven. Så jeg skader ham for de 100, men jeg plukker hende i røven. Det er fandme ulækkert. Ej, nej, nej, jeg rammer ham. Det er fandme sindssygt, mand. What? Det er det reneste vanvid, jeg nogensinde har været udsat for, det er. What is going on? Det er crazy. Det er det thumbnailet, det kan jeg mærke allerede nu. Eminem med sniperen. Det er jo fuldstændig gagag, det der. Crazy. Let him cook. Det var virkelig sindssygt, det der. Hold kæft, det var fedt. Jeg var super forvirret, fordi jeg lå godt mærke. Jeg ramte ham, men ikke dræbte ham. Og jeg var selvfølgelig sådan lidt, jeg havde selvfølgelig håbet, at han var død. Jeg havde håbet, det var et headshot.
Men så så jeg alligevel, der stod eliminated, og jeg sådan lidt... hvad bug? Var der, eller var der en bag? Nej, der var ikke en bagved. Der er no way, der var en bagved. Altså, det er sådan one in a million. Det sker ikke, det der. Der er ikke en over bagved om. Og kraftedme, så var den der. Crazy stuff. Vild nok shotgun her. Alright. Ja, yeah, I'll take it. 100%. I'll take that also. Åh, oh, der er steps hernede. Der er steps herop. Han har masser af shield. Må ikke han kommer ned efter mig her. Eller op efter mig. Det var ikke meningen, det der. Nice. Nice. Han var heldigvis mere forvirret, end jeg var. Hvad fanden? Hvorfor hænger de her på væggen? Hallo? Okay, men altså, I'll take it. Det er da ikke det. Selvfølgelig, I'll take it. Det skal ikke være det. Okay, der er en det er noget lort der. Jeg har ikke ladt mit våben. I don't like it. I don't like it. Hvor bliver han af? Her måske. Jeg ved ikke, hvad der var værst. At han ikke så mig, eller at jeg ikke kunne dræbe ham. Heldigvis så får man foræret nogle af dem der engang imellem. Kunne også sagtens være en bot. Kunne også sagtens være en iPad-spiller. Uanset hvem det var. I'll take it. Okay, jeg skal til at overveje, om vi vil tage eventet her, faktisk. Fordi at... Hvis ikke rigtigt, der er nogen her, så kan vi lige bare tage eventet. Er det ikke rigtigt? Ja, tænker vi bare køre eventet her. Håber på, at hvis der var nogen her, så ville de have vist sig. Ikke? Lad os gøre det. Jeg ved ikke engang, hvad det er, man får her. Jeg ved bare, de gør ret næst, de der, minions, faktisk. Det værste, der kunne ske, det var, at jeg blev dræbt af en eller anden spiller, der hører det her. Og lad os være ærlig, det larmer meget. Det larmer rigtig meget, det her. Vi er enige om, det også er en NPC, ikke? Prøv at se der, de kan faktisk godt ramme. Det kan jeg så også, så... Ej, jeg har ikke flere skud. What? Det var måske ikke lige det fedeste, der kunne ske det der. Hvis jeg skal sige én ting om de her events, og jeg synes, de er mega fede eventsene. Jeg er kæmpe fan. Men skal jeg sige én ting om dem, så er det, at jeg synes, bosserne har fået lidt HP. Jeg har set det. Jeg synes, bosserne har fået lidt HP. Det synes jeg faktisk. Oh my god, de der shotgun minions der. Jeg synes minion eller bosserne har for lidt HP. Jeg synes godt, de kunne have mere HP, bosserne. Altså ja, det er vanvittigt at slå dem ihjel, hvis der er andre her. Men hvis ikke der er andre, altså, så er det sådan en rimelig cakewalk at slå dem ihjel. Og jeg synes godt, det kunne være lidt sværere. Okay. Jamen, jeg er faktisk sådan rimelig glad her. Skal vi have en sniper med? Bare for hyggens skyld. Lad os gøre det. Men jeg har fået... Og så det er en assault rifle, det her. Den har vi altså været rimelig poppet med i dag. Så... Okay, det var noget andet der. Der er ikke noget scope på den her. Okay, der er nogle gange, man bare sådan føler, man har den. Altså, hvor man ikke kan misse et skud nærmest. Det er lidt der, jeg føler, at... hold da kæft, mand. Det var sygt, det der. Altså, det var ret sygt, det der. What? Okay, jeg kan tydeligvis godt miste nogen skud. Wow, den troede jeg faktisk sad den der. Jeg troede faktisk, den var der. Ned. Tak.
Ej, nej, nej, nej. Det var da det værste sted, jeg kunne lande. Heldigvis så kan han ikke ramme ham der. Oh shit. Nå, vi skal op. Så vi kan... Åh, jeg skal stadigvæk lige have noget cover her. Ja, han står stadigvæk. Jeg havde absolut ikke regnet med, at den her sniper ikke havde noget scope. Så det sutter lidt. Jeg ved, hvor lang tid... Altså, hvor meget tålmodighed har han? Altså igen, jeg har ikke noget scope. Jeg kan tydeligt se på hans glare, at han har scope. Så det er sådan lidt en unfair fight. Så hvad skal... Så jeg skal over til ham. Jeg skal have en mellemdistance, hvor jeg kan udnytte min assault rifle her, ikke? Så hvordan får jeg det? Hvis der er noget, jeg ikke skal, så er det i hvert fald at blive headshotet her. Alright. Så jeg tænker, vi flanker ham fuldstændig rundt her. Tænker vi bare flanker lort. Okay, så han vælger simpelthen med det samme og hvad flyve? Jeg kan faktisk ikke rigtig lide det. Hvis han valgte at stoppe op og snipe, men det gør han ikke. Og den her Ares War Rifle, altså den slynger ham ud af luften. Altså det er helt ulækkert. Wow, okay, så du har kørt du har kørt det andet event. Nej, det har du ikke, fordi det er kun en legendary. Okay, men stadig sygt nok, brother. Stadig sygt nok, brother. Okay. Jamen, hey, speaking of sniper rifles, skal vi lige prøve at tage hans grønne i stedet for vores lille, fordi der var rent faktisk scope på den her, ja. Og det fungerer lidt bedre. Så skal vi gå ud fra, at han sådan har vundet området heroppe. Og jeg sådan har bare udraderet det. Ej, det har han... Jo, han må næsten være kommet heroppe fra, tænker jeg. Hvad siger cirklen egentlig? Cirklen er all good. Okay. Vi skal huske at holde vores afstand. Vi vil rigtig gerne bruge vores assault rifle. Vi vil ikke i sådan en shotgun battle. Det er assault riflen. Det der så kan ske, når vi hopper over byen her, det kan også være, at folk de sådan fryser for ligesom at høre, hvor vi lander, og dermed ikke længere løber. Så det er ikke sikkert, at vi nogensinde kommer til at høre nogen, der rent faktisk er i byen. Hvilket sutter lidt, fordi det er jo det, vi gerne vil. Vi vil gerne finde nogen. Okay. Jeg tænker lidt, om vi bare skal løbe videre her. Eller flyve videre. Vi har ligesom været ved begge de her POIs nu. Brawlers, Battleground og Mount Olympus. Og umiddelbart ser det ikke ud til, at der er nogen der. Så er det i hvert fald nogen, der gemmer sig et eller andet sted. Ja, så skulle det være inde ved Zeus' tronerum. Det kunne vi jo sådan set godt tjekke. Prøv lige at overveje, hvis Zeus han ikke er dræbt. Det burde vi faktisk lige tjekke. Eller er det... Nej, det er ikke Zeus' tronerum, er det det? Jeg tror faktisk ikke, det er Zeus, der er derinde. Jeg er ikke sikker. Men den her event til gengæld. Der kan man snakke om HP. Den er ret svær, den her event. Også fordi Zeus har flere faser. Og den er ikke taget. Den kan man bare se. Jeg kan godt finde på at prøve den. Det er svært. Det er i hvert fald sværere. Jeg kan godt finde på at prøve den. Jeg kan faktisk godt finde på at tage DMR'en, og så bare facials. Oh shit. Sygt nok, jeg ikke mistede noget der. Skal vi ikke bare prøve? Og så må vi bare tage benene på nakken, hvis nu at der rent faktisk kommer nogen. Han slår så bare hårdt. Jeg går ud fra... Ja, det er Zeus. Jo, det er Zeus. Okay. Ja, han er nederen. Zeus er nederen. Men det der så er... Igen, han har heller ikke ret meget HP, men han har en fase 2. Er det ikke rigtigt? Han har en fase 2. Jo, nemlig. Han har en fase 2. Så jeg kan ikke dræbe ham, før jeg dræber minionsene, vel? Seriøst, er der nogen her? Oh my god. Det her, det larmer også bare helt åndssvagt der. Åh nej. Jeg skal nok ikke lightning bolts til at døde her. Oh my god.
Og det har jeg faktisk aldrig set. Men den der war rifle, jeg sværger. Ej, hvor er den vild, den war rifle her. Nå, det er så hans DMR. Vi har fået lov til at tage to fulde events nu, det synes jeg er sådan lidt ulækkert. Ja, Servus, han har meget HP. Al respekt til Servus, han er ikke nem at få ned. 100%. Han er hård. Han er hård. Crazy. Så vi har Aspect of Combat, Aspect of Speed. Er det ikke Aspect of Combat, der gør Assault Rifle skade mere? 15 tilbage. Vi har kun 4 kills, men det har alligevel været et game, føler jeg. Altså 100% Zeus, han er en mundfuld. Så hvad, når det er charged, så kan jeg hoppe højere, eller hvad? Eller hvad? Sprint? Når sprint jump, det bliver meget vildere. Ja, okay. Nice. Aspect of Speed. Igen, vi er inden for cirklen. Det kunne godt være et game, hvor vi gik efter at vinde. God våben. Vi skal udnytte diamanten her. Vi skal bare lige passe på, når vi er i fights med diamanten, at vi ikke taber en fight til folk, der har sniper. Fordi et skud i hovedet fra en sniper, det slår rimelig meget et skud fra en DMR i hovedet. Jeg har lige været nede i de der våbenbunker der. Jeg bliver skudt over. Lad os prøve at check it out. Lad os skudt herovre. Ja. Lad os check it out. Hvor? Her også. Altså, vi har en DMR. Ikke at vi kan finde ud af at bruge den, men vi har en DMR. Ham kan jeg slet ikke se. Jamen, jeg kan ikke se ham. Jeg vil faktisk ikke tæt på, hvorfor gør jeg det her? Jeg vil lige nøjagtigt ikke tæt på, jo. Hvad fanden sker der her? Er der to der? Har han en bot? Hvad fanden var det? Der var to, eller hvad? Der var to? Havde han en bot med, eller hvad fanden var det? Ej, jeg er meget forvirret her. Nu skal jeg passe på, at jeg ikke bliver snipet igen. De kan se mig. Jeg kan ikke se ham. Men der er stadigvæk en herover, tror jeg. Eller hvad? Altså, der er flere bots her. Af sådan nogle, de er med. What the fuck? Det havde jeg ikke regnet med, det der. Nades, okay. Kan det passe, ens hitbox bliver sådan kæmpe stor, når man gør det her? Vent, så dem deroppe, det er NPC'er, er vi enige om, ikke? Dem op fra bjerget derop, dem heroppe, det er NPC'er. Som kommer løbende ned ad bjerget for at flække mig nu. Som er mega hyggeligt. Jeg er nødt til lige at chill lidt her. Altså, jeg kan slet ikke lige overskue alt det, der sker her. Der sker lidt for meget her. Og der kunne bare så nemt stå inde bag et træ her et eller andet sted. Eller en klip. For den sags skyld. Okay. Jeg har ingen overblik over, hvad der sker. Men vi har larmet meget i hvert fald os alle sammen. Så må det ikke, der er en del øjne på os. Er det alle sammen NPC'er, dem hernede? Er der en, der under mig nede i den der bunker, måske? Ja. Nå, det er så Poseidon. Ja, okay. Jeg har aldrig været dernede, så ærligt talt, jeg tør ikke gå dernede. Fordi jeg kender ikke stedet overhovedet. Og jeg er bange for, at jeg bliver boldet for hårdt, hvis jeg prøver på noget dernede. Jeg vil helst ikke skydes ned her heller. Så lad os bare lige prøve at gå herop og chill lidt. Få lidt high ground på dem. Alright. 9 tilbage. Der er mange tilbage stadigvæk. Jeg blev meget forvirret af alle de der NPC'er, der var dernede. Jeg skal bare ikke stå stille her, så ved jeg bare, at jeg bliver snipet død. Hvis jeg står stille her, så ved jeg bare, at jeg bliver snipet død. Okay. What's up with it? Kunne I tænke jer at lege? Jeg er klar.
relativt lille cirkel. Jeg har 2 medallions. De kan 100% se, hvor jeg er. Ikke sikkert, at de har lyst til at lege. Hvilket også er fair nok, hvis ikke de har. Jeg skal ikke tvinge dem i hvert fald. Hvor... i alverden. Så jeg tænker, at vi bare flyver væk herfra. Jeg gad godt gamet det progress, og lidt cirklen blev lidt smallere, fordi jeg hopper meget ud i det åbne, og er klar på ting. Men der er ikke rigtig andre, der gør det samme. I hvert fald ikke, jeg kan se. Scratch that. Scratch that. Så det er Poseidon, han har lejet til at løbe med ham, eller hvad? Går ud fra. Så de er dernede. Dem kunne vi da godt hygge ned og lege lidt med. Er de på vej igennem togstation, eller tunnelen der, eller hvad? Man kunne godt bare sådan lande der et eller andet sted. Jeg går nok også meget udsat, hvis jeg gør det. Plus mine vinger er ved at løbe tørre. Men hvis jeg gjorde det, så... okay. Vi har også en medallion-spiller lige herovre. Ikke at jeg kan se ham, men han burde... åh, der er faktisk også en derovre. Så lige her... hold da op. Det var som om han bare lukkede ud ham der. Han forsvandt bare. Spændende. Og så bliver der fightet lidt hernede. Jeg overvejer, om jeg bare straight up skal flyve på den anden side af kortet. Fordi det der, hvor det ligesom går ned. Er det ikke rigtigt? Det er som om det her, hvor det går ned. Lander. Åh. Oh. Det var ikke. Åh. Oh. Det var absolut ikke meningen, det der. Holy shit, mand. Og mit hoved kan ses der. Sutter lidt. Jeg føler, at ens hitbox er enorm, når man flyver. Altså sådan virkelig enorm. Grande. Jeg synes også, det er ret nemt at ramme nogen, altså når de flyver. Det er som om hitboxen bare er kæmpe. Nå, der var cirklen. Ja. Lad os komme ind her. Så er han helt seriøst inde i tunnelen her. Hvis jeg lige husker, det her det er altså ikke en bil, så hvis jeg kører ind i nogen, så kan de ret nemt skyde mig ned. Og der er en medallion-spiller med et mythic våben lige her. Det er jo ikke en bil, så jeg kan ret nemt blive... altså, mejet ned. Jeg har ikke rigtig noget cover. Men lige nu vil jeg bare gerne lige ind i cirklen, og så tager vi den derfra. Skal vi egentlig ikke bare chill i det hus her, eller hvad er det indenfor? Det er det faktisk. Nej, det er det faktisk ikke, tror jeg. Måske spidsen af det er. Sådan et tag der, det er altid godt. 7 tilbage. Hvor er folk henne? Jeg kan ikke rigtig finde ud af, om det her det er indenfor. Det er godt nok tæt på, det er. Der er en, der kommer flyvende her. Og han vil lege med mig, åbenbart. Okay. Fair. What is happening? No. Igen, jeg har ikke lyst til at stå stille. Fordi jeg ved bare, at jeg bliver snipet, hvis jeg gør det. I just know it. Så jeg har 2 medaljonspillere lige foran mig her. Og sådan det. Crash and burn, my guy. Det var det, jeg sagde. Ikke stå stille. Så bliver man flækket. Der skete det, som jeg ikke vil have. Jeg har hele spillet sagt, den der assault rifle range, det er min range, og jeg vil ikke i de der, lad os hoppe over hinanden shotgun battles, men han kom så bare kørende i bil, og så er det GG. Jeg ved virkelig ikke, hvorfor jeg lander her. Don't ask. Don't ask. Okay. Altså, lightning bolt, jeg er ikke så god til at bruge dem. Eller også er de bare pis. Jeg synes, man... når man svæver der i luften, bare hopper med det der bolt der, jeg synes simpelthen ikke, det er godt. Man kan nok blive dræbt 2 gange nærmest, inden man er færdig med at kaste de der bolts.
I don't like it. One bit. Det er sådan det jo. Go. 1, 2, 3. So slow. Very much slow. Især hvis man har en sniper og kan få noget at ramme. Det gjorde jeg i en af de sidste videoer, der snipede jeg ind i hovedet, der fløj op. Godt nok et så sted, jeg har landet her. Men hey! Det kan være, der er en, der har ninja sus. Ej, man kan ikke dræbe susen hurtigt og snuppe ham, før de andre kommer. Det er simpelthen umuligt, for han tager så lang tid at dræbe. He got that HP, man. Jeg kunne virkelig godt bruge noget skjold her. Ellers så bliver jeg i hvert fald bare skudt ud af himlen, lige snart jeg prøver på noget. Skud ud til Johnny. Hvor meget er du flygtet sådan? Okay, du er sådan flygtet. Altså, du er sådan flygtet. Hold da op. Okay, jeg troede ikke, du var sådan flygtet. For det er lidt crazy, at du sådan er flygtet. Wow. Ej, det er godt ramt. Respekt. Men ikke så godt ramt. Nice fight, bro. GG. God fight. Jeg vidste ikke, der var noget, jeg havde. Åh, han går på Zeus. Nice. Han går faktisk på Zeus nu, ham der, lyder det til. Så det er en bot, ikke? Det var en bot. Jeg tror faktisk godt, vi kan gå ind og hygge med ham der. Det er den, der går på Zeus. Ziplines er bare noget, der larmer allermest i hele spillet, men... Øj, og han er død også. Skud ud. Det klarer han da rimelig hurtigt, synes jeg. Han er stadigvæk mini... Nej, okay, det var hans fase 2. Okay, det kommer til at larme, men det er worth it, tror jeg. Sygt nok, ham bagfra, han så mig også. Okay, ham bagfra, han så mig også, ham inden ved Zeus. Han skød også på mig, og derfor jeg hoppede, han skød mig i røven. Hurtig jump her. Hurtig jump, brawlers. Brawlers, battleground. Så kan vi altid komme op til Zeus bagefter. Den der Ares Assault Rifle, er det ikke det, den hedder? Fy for helvede, den er ond. Den er så modbydelig. Og jeg føler ikke, der er nær så mange, der lander her, som dem, der lander over ved Mount Olympus. Okay, det tager jeg i mig igen. Ej, det er selvfølgelig også på grund af bussen, den lige flyver forbi her lige nu, så lander alle her bare. Det er super. Okay, det er det, bliver ædret med. Hvis jeg overlever det her... Nevermind, det gør jeg ikke. Det gør jeg simpelthen ikke. Det gør jeg ikke. Okay, jeg har et lyn. Jeg har et lyn, så jeg kan forsvare mig selv. Jeg har et lyn. Og jeg er ikke bange for at bruge det, vil jeg bare sige. Det er det, jeg mener med lynet. Det er så langsomt. Han havde så også ramt mig og skadet mig. Men det er ikke sådan, at når du får det, så kan du bare poppe op i himlen og så bare være godlike. Du kan sagtens nu plukke folk ned. Det er for langsomt for mig, synes jeg. Efter man er blevet skudt død, så er der ikke andet for, end at gå tilbage til The Gates of Hell. Min mand havde, så han har altid forstået mig. By the way, hvis ikke du bruger min supporter creator code Johnny til det J. Hvad er det så, du laver med dit liv? Jeg forstår det ikke. Ej, den her video, den må simpelthen få over 10 likes. Det der sniperskud der. Åh. Oh. Det kan noget. Tør jeg at lande her med en DMR, mens der bare vader folk omkring mig, som helt sikkert har alt muligt andet lort, der er 10 gange bedre. Så længe vi bare er i vandet, så er det okay. Fordi så kan man gøre det her. Det er ikke en DMR, er det det? Nej, det er en rifle. Hvad så? Prøv at høre, jeg er ikke ekspert. Åh, oh, det sygeste lag, jeg har set i mit liv. What?
Så er det der? Min PC? Fik lige en depression. Crazy stuff. Min PC fik lige en depression. Åh. Okay. Sådan det. Er han stadigvæk i den bil der, eller hvad? By the way. The fat loot. Hvad fanden sker der? Stop med at fuck med mig. Game. 91 skade, just like that. Ja, hop du tilbage i din bil, brother. Det synes jeg også, du burde. Åh, oh, fandme godt. Hop jeg lige lort der. Hvad sker der for, at jeg bare sådan er hoppet direkte i døden her, faktisk? Low key. Åh, okay. Våget sted, but I'll take it. Så hvad? Hvor er det? Jeg prøver at være sneaky with it. Jeg prøver at være lidt sneaky with it. Åh, han kommer derned. Nu bliver jeg nødt til at tage dig. Du løber lige ind på den. Arh, det var synd for ham. Han løber lige ind i den. Han vidste ikke, at jeg hoppede på den anden side af ham. Jeg skal reset her. Der er en big shield der. Den burde jeg virkelig have haft. Men jeg vil hellere lige lidt væk her. Okay. Lad os lige prøve at komme lidt væk. Jeg er bange for, at han havde min position, så han bare stod og sigtede på, hvor jeg var. Det er altså ikke en fight, man vinder sig altid. Kommer han efter mig her? Simpelthen. Altså respekterer du 100% som han gør? Han løber under mig her, eller hvad? Og der er to. Der er to. The Jizz. Calculated, everyone. Calculated. Hvad fanden? Wow. Hvad skal der her? Okay. Helt sikkert. Nå, jamen, hvor meget gas var der tilbage i dine vinger? Jamen, ja. Altså, sikke noget loot. Sikke noget, sikke noget. Og mere Jizz juice, hvis man kunne tænke sig den slags. Hold da op. Der er godt nok også mange, der lige døde der. Jeg fik desværre ikke nok af dem. Jeg ville gerne have haft flere. But it is what it is. Lad os tage Jizz'eren med her. Skulle man lige tjekke, om ham der døde den i bilen. Han så jo stadigvæk gokker den herovre. Der er no way, han stadigvæk gokker den herovre. Okay. Men så skal vi helt sikkert over til underverden. Nej, prøv at vi er der ikke. Er der nogen, der er taget i ventet her? Det er der vel ikke? Nej, det er der ikke, fordi vi har jo fightet lige siden vi nærmest landet her. Der har været rimelig meget fighten frem og tilbage her. Ja. Så lad os tage den her, og så kan vi bagefter lige gå over til underverden-tingen. Var det steps? Jeg synes, jeg hørte steps et eller andet sted. Hvorfor er der ikke scope på den her diamant? Eller sådan en sniperscope. Okay. Alright. Fornøjelse. Og... Jeg får mistet nogle skud her, det er ikke så godt. Fordi når... Og først han kommer tæt på, så... Ja, man har ikke lyst til at lege med ham tæt på. Så vi upgrader simpelthen en... Legendary shotgun til en mythic shotgun, det er ret crazy. Nå. No. Det var da ret nemt. Skal vi ikke... lige tjekke sovsefar herovre. Søvs. Det passer ikke. Mig der fjoller.
Hvem er det? Jeg kan ikke huske, hvem der er derovre. Altså, vi er ikke enige om, det her det er... Ej, det er Cerberus. Det er sgu da rigtigt. Det er Hades, der er herovre. Jeg har lige dræbt Cerberus. Gør det. Hygge nok game. Kun 4 kills dog. Ikke noget fantastisk. Der må være andre herovre. Okay, jeg skal til at opad. Kan jeg ligesom fornemme på det hele. Jeg skal til at opad. Hvad så der? Er der nogen, der vil lege? Det er der. Ej, okay. Fantastisk jo. Altså, kæmpe bæret over, at folk vil lege her. Åh, det er sgu da en, der tager eventet. Så stiller vi os på taget og hygger. Nice, han fik ham. Nice. Tillykke, vil jeg bare sige. Tillykke, type shit. Ej, hvor er det bare ikke i orden, det der. Hvor er det bare ikke i orden. Hold kæft, hvor er det bare ikke i orden, det der. Oh my god, det er bare ikke i orden. Bare ikke i orden, det der. Ej, det er fandme ikke i orden, det der. Ej, det er virkelig ikke i orden. Jeg føler, jeg burde sende en DM til ham og sige undskyld. Det er altså ikke i orden, det der. Kæft, det er ikke i orden. Ej, jeg burde virkelig sige undskyld til ham der. Det er sgu da ikke i orden, det der. Stakkels fyrmand. Prøv at tænke, det er sådan et eller andet 11-årig, der dræber ham for første gang. Og bare sådan... Oh, this game is so amazing. I finally got him. Og så kommer jeg bare flyvende ind. Med min mofo shotgun og bare... Blæh! Sikker blæh! Stakkel. Står der en deroppe? Eller hvad er det? Nej, det er skib. Got it. Skib type shit. Okay. How are? Hvad er det der? Nå, det er vinger. Kun 5 kills, men en fornøjelse faktisk. 300 charges på den her bad boy. Så vi har sådan set 2 medaljoner nu. Så alle folk ved, hvor vi er. Men har de lyst til at battle? Det er spørgsmålet. Hvad er det for en lyd, det der? Nå, er det sådan en bunker, eller hvad? Hov. I skal fandme ikke hygge uden mig. Det mener jeg. I skal fandme ikke hygge uden mig. Så går jeg amok. Jeg vil ikke have det. Hvem ved deres fulde 5 tror, at de har fået tilladelse til at hygge uden mig? Jeg vil ikke have det. Jeg vil ikke have det. Og det mener jeg faktisk. Og det mener jeg. Jeg vil ikke have det. Jeg vil simpelthen ikke have det. Hvem fanden tror I er siden... Altså, som om I skulle have fået tilladelse til at hygge uden mig. Men skød du efter en? Du dræbte måske en eller hvad? Ja, det gjorde du nok. Du havde heller ikke fuld... Du havde ikke fuld shield, kunne jeg ligesom fornemme. For jeg dræbte dig... Med 212 skade, tror jeg. Så... Skal lige have mine charges, og så hygger vi lige. Boom! Hvad så? Sker der ting? Hvem er klar på at hygge? Jeg er bare klar på at hygge. Okay. Hvad så der? Fencing mother effing feels. Har I det godt? Er I klar på at hygge? Fordi jeg er. Oh, I see you, dog. Dog, I see you. Don't even try it, dog. I see you. I see you, dog. I see you, dog. Oh, dog. Oh, dog. I see you. Ej, det gør jeg altså. Ej, jeg havde set ham. Og det skal han bare lige forstå, at det havde jeg. Det er vigtigt for mig, at han forstår, at jeg havde set ham. Okay. Hvad søren? Hader, når det sker. Jeg hader, når det sker. Hvor bliver han af? Sådan type shit. Okay. Hvad? Det er som om, de skal til at tage sig lidt sammen. Jeg ved ikke, hvad der foregår. Wow. Hvorfor er det folk, de bare sådan møder op med en 8. del HP af, hvad man kan have? Ja, det giver ingen mening for mig. Altså, det giver ingen mening. Det er jo ikke fordi, de skal have fuld HP, men det ville bare være bedre, hvis de havde det. Og så ikke tage det fra mig, jeg er jo ikke nogen ekspert, men... Ja, okay. Jeg er jo absolut ikke nogen ekspert.
Det virker bare lidt weird, hvorfor man vil møde op med sådan 30 HP og bare være sådan, skal vi fight? Jeg hader at slås inde i husene her. Jeg vil hellere have, vi op, altså op på tagene med os og hygge lidt. Sigt lidt, snipe lidt. Ikke det her close quarters. Jeg hader det. Okay. Det kunne godt være en bot, hvis han står sådan og farmer ting. Wow. Han er sådan lige her. Han er under mig. Han er her. Så meget en bot, det der. Og det er jeg virkelig glad for, fordi at jeg kunne da ikke ramme for shit med den her gatekeeper shotgun. Apropos ikke at prøve. Der er en medaljonspiller oven i mig. Åh, okay. Got it. Han står simpelthen bare her og gogger den af som ingen anden. Hvorfor gik han ikke på mig? Var det simpelthen for, at han ikke ville ses eller høres? Altså, men jeg havde jo set ham og hørt ham. Wow. Jeg synes nu nok, jeg har givet ham muligheden her. Han er meget tålmodig. Hmm. Oh. Han er frisk fyr, ham der. Frisk type of fyr. Okay. Godt ramt. Det er sådan, ja. Skal vi forvente, at han kommer over i hovedet af mig her, eller hvad? Ja, det er godt. Okay. He got me. Han havde også en sniper, jeg havde en DMR. Altså, så han skulle også rimelig meget get me. Åh, oh, men han har tænkt sig sådan at følge efter type shit. Mmm, dope. Altså, det er klar på 100. Det er bare klar på. Man kan godt stå her, kan man ikke det? Okay. Kunne man så ikke. Jeg troede, man kunne stå der. Jeg kan godt lide hans, altså A4 effort. Don't mind if I do. Tak. Tak for det. Prøv at høre. Jeg synes ikke, vi skal drille hinanden med, hvem der er bedst. Jeg synes, det du gjorde var mega flot. Jeg synes, det du gjorde var virkelig, virkelig fedt. Det synes jeg. Altså, ingen sammenligning. Det var virkelig flot, det du gjorde. Men det var bare lidt bedre, det jeg gjorde. Og det er jo den slags, der sker. Det var bare lidt bedre, det jeg gjorde. Ikke meget bedre, men lidt bedre. Det var ikke meget bedre, det synes jeg ikke. Men det var lidt bedre. Hvad så? Er du klar på ting, eller hvad? Det er fedt nok. Jeg kan godt lide, når du leger sus, men det kræver også, at du kan ramme, brother. Åh. Jeg troede fandme, at han hoppede ud, så den høn. Jeg er sikker på, at han hoppede ud. Okay. Crazy, crazy type shit. Ja. Så han står stadigvæk og søver sådan af deroppe. Altså respekt. Jeg kan lide det. Jeg respekterer det, jeg kan lide det. Very hot, I like it. Jeg er stadig ikke ødelagt den bil her. Der skal meget mere til, man. Der skal meget mere til. Hvad tror du kan, man? Der skal meget mere til. back where we started. Le fencing. Fornøjelse. Jeg ved om ham der er døden. Nå nej, det var jo ham der fløj efter mig. Så han er her vel ikke længere. Hvem er det der stadigvæk prøver? Er det seriøst helt derovre eller hvad? Eller hvad sker der? Er han helt? Skød han helt derovre? Sygt nok. Det går nok et langt skud. Nå. Hvordan? Jeg mistede liv af det der. What? Not fair. Men det er calculated fra min side af det der. Okay, vil du være unfair og gøre sådan, jeg mister liv? Okay, men fint nok. Så finder jeg bare lidt medkit. Calculated type stuff.
det her loadout her kan noget. Jeg har 3 medaljoner. Der er 5 tilbage. Ej, den sidste medaljon er sådan set her. Det kunne da være, man skulle prøve lige at få alle sammen. Sniper type shit. Åh. Noise. Ramte han mig? Det gjorde han. Han har det lidt vildt med den der sniper der. Det var det ikke om. Ja. Chancen er, at der går sang. Åh, kommer en bag ved mig. Hvis der gør det, så er jeg jo lidt på den. For jeg står jo bare sådan midt på et tag her. Men jeg har ikke lige nogen sniper, så det synes jeg er sådan lidt nederen. Jeg kan så ikke ramme heller. Det der træ der, det irriterer mig sådan lidt, vil jeg sige. Nu er du bare en skydeskive, det ved du godt, ikke også? Også fordi jeg kan også gøre det der. Sådan der type shit. Alle crownsne. Åh, 2 victory crowns. Det kan jeg ikke engang have på. That's crazy. Jeg har alle medaljons nu, guys. Just saying. Alle sammen. Jeg mener bare, skal jeg have alle medaljons og alle mythic våben? Kunne man da godt lige rulle med. Det er orden. Det er orden. Jeg kan lige dit gå på mod. Prøv at jeg kan lide det. Jeg kan lide every last bit of it. I truly can. Hvorfor er jeg så vild? Havde han noget shield eller noget med? Og han havde mini stadig set, my bad. Står bare og drikker minis ud i det åbne. Som om jeg bare er pikke ligeglad med alt i hele livet. Okay, man mister 5 hver gang her. Okay, der har jeg ikke lige set. Kom. Sådan overhovedet. Den har ikke lige set komme. Alright, guys, så vi har... Ej, jeg fik ikke samlet det sidste mythic våben op. Det var ellers derfor, jeg gjorde det. Jeg ville have haft alle mythics og alle... Jeg kunne have haft alle mythics og alle medallions. Jeg kunne have taget dem, hvis jeg ville. Så der er 2 tilbage. Vanvittig game, det her jo. Så der er bilen. Så hvis jeg bliver skudt ned nu, så crasher jeg faktisk oven i bilen. Jeg skal ind til cirklen her. Okay. Alright. Jeg er faktisk ikke helt henne ved cirklen, men cirklen er heller ikke begyndt at bevæge sig nu. Hvor stod ham der Mongo fra, og han stod her? Ah, det er godt ramt. Alright.
Vildt game. Wow. Vildt game det her. Hvad sker der her? Han er deroppe. Hvem er fanden deroppe? What? Okay. Så her kommer cirklen. Han er faktisk ikke inde i cirklen. What the fuck? Ham den anden, der står sgu lige der med en sniper. Dude, han er i vandet. Hvordan? Jeg har ikke... jeg skal reload. Alt, nærmest. Nice splashes, han tog der. Jeg skal faktisk reload alt. Var det godt spillet? Eller, det var faktisk bare skraldspillet af mig. Jeg skal reload alt. Eller, jeg havde DMR'en. Men jeg brugte alt mit krudt på at skyde efter ham der mongofar der. Hold kæft, hvor er det bare skrald. At jeg ikke lige logger ind og tager det game. Jeg fjoller simpelthen for meget. Det er også super weird, at han ikke så ham dernede i vandet. Det var sådan, dude, han er lige der. Anyways, guys. Fed video i dag. Tak fordi I har set den. Jeg håber, I vil like og bruge min support og creator-kode. Vi ses i morgen.